Og så med... Husk at du skal hugge til, ikke bare sådan nogle små. Og hvis du bliver træt, så skal du stoppe med at hugge, for så er der stor chance for, at du rammer ved siden af. Jeg skal finde noget vand til den Du rammer lidt foran. Ram. Vil du hjælpe med det? Ikke de der svage hug. Ordentlig hug. Sådan der. Sofia. Og så hugger du lidt for højt op. Kig, hvor du hugger. Sådan der. Kan du bare skulle flytte kæben lidt tættere på mig? Ja. Han kunne først have tog den sådan lige 3 gange i træk. Det så jeg.